Alt for mange mennesker, de tror, når man sejler, det er bare lige noget, man gør. Og det er det i princippet også. Men når det går galt, så kan det gå grueligt galt. Hvis ikke man har tænkt sig om og ligesom har øvet, hvad vil jeg gøre, når det værste tænkelige sker, det er, at derude vi kendter. Og når man har øvet de procedurer, så har man det meget bedre, når man går ud og gør det. Og hvis det her det kan få pigerne til at tænke, at når vi er derhjemme, så skal vi også tænke os godt om. Der er rigtig mange mennesker, der har en røgalarm. Men det er ikke det vigtige. Det vigtige det er, hvad gør vi, når den siger bip klokken 4 om natten? Hvad er det så lige, vi gør? Det er det, vi skal have snakket om. Total fokus på det, jeg siger nu. Okay? Det handler om sikkerhed. Når vi sejler, og vi kæmper. Det I gør, hvor den, hvis den ligger med bunden i vejret, så bevæger jeg hen, en herhen og en derhen. Og så aftaler jeg, hvem der er etteren og hvem der er toeren. Og så når man siger nu, så etteren løfter båden, så tømmes den jo herop. Og lige snart man så tager den ned, så er det den anden, der løfter. Og det går hurtigt, og så vipper den rundt. Så skal man op i båden. Der hvor jeg har fokus, det er, hvor langt kan de komme. Altså hvor højt kan vi nå at få bygget op den styrke og den power og den kraft, der skal til for at ændre de vaner, så de kan ændre dem til et godt liv. Sådan, altså toeren. Og ned, Eva. Yes, det er godt. Kom rundt med den. Sådan, det er rigtig flot. Udmærket, piger. Så tømmer I for vand. Så hiver den lige op, og så vender den lige rundt og tømmer den. Når der er en, der kender dig, så os, der er i den anden båd. Easy. Ja. Det hjælper ikke at fare hen og juhu. Så ligger vi det alle sammen. Rolig, rolig, rolig. For det, man vil gøre, det er hen til den båd, der sejler. Og så siger det bob, så ligger vi fire i vandet. Men kommer hen til min båd, så kan jeg godt fortælle, hvad der sker. Så får jeg et par gange en boing lige oven i hovedet. Ja. Men nu har jeg bare sagt det. Så forstår I, hvad jeg mener? Ja. Det bliver et kærligt klap. Sådan, ja. Det er godt, piger. Så skal I gang med at øse. Okay, piger, jeg kan godt se, at vi lige kræfter til. Vi må tale sammen. De snakker for meget og pluder for meget. Og på en måde tager for meget hensyn til hinanden på den dårlige måde. Og det er også noget, jeg tror, de har problemer med derhjemme. At de prøver ligesom at tænke alt for meget på de andre, og egentlig glemmer sig selv. Til siden med benene! Ud til siden! Vi skal herom, ja. Jeg synes, det er mega frustrerende at skal ud vælte i det her vand. Og jeg synes, det er hammerkoldt, og jeg bryder mig ikke om vandet. Sådan der, det er rigtig flot. Om lidt så sejler vi til havs med rigtig tunge kanoer. Når vi oplever de store bølger derude, så begynder de at tænke måske lidt mere på, at her er så dybt, og hvis det går galt her, så har vi virkelig problemer. Så hele den balance med uvished og det ukendte, det glæder mig til. Jeg glæder mig til at se, hvordan de reagerer, når de møder de første store dønninger ude i stillehed. Okay. Hvis alt det går galt, så kan vi jo smide vores grej og sejle i én kano. Er I med på det? Ja. Og så er der en ting til at huske, der hvor vi kommer hen, der er bølger. Ja. Okay. Op og få noget varmt tøj. Ja.